Ståle, omgivelserne har selvfølgelig sat næsen op efter en FC København, så det havde du selvfølgelig også i dag. Hvad er forklaringen på, at det ikke lykkes? Og vi var utrolig svake før pause. Mange teknisk-taktiske feil, og det koster krefter. Jeg tror spillerne, da du får fitnessrapporten, har løpt mer enn noensinne for å reparere sine egne feil. Vi hadde voldsomt svært ved å gjøre de riktige tingene med ballen. Meget tung bollomgang på mange spillere som hadde en direkte ofte i første omgang. Noe bedre etter pause, men heller ikke prangende da. Det lykkes det til trods jo at komme foran 1-0 på Andreas Cornelius' fine scoring der i anden halvleg. Alligevel så mister I sejren og glider af hende. Hvad er det, der sker i den fase? Jeg tror ikke det sker så meget i den fase. Da er kampen inde i en ganske rolig fase, hvor jeg føler at vi har rimelig kontroll. Men vi smider en enkel boll da, og så blir det et par trekke, og så tror jeg ballen går mellom bena på en forsvarer og i lengste hjørne. Det er en enkel situasjon, men sannheten er at vi mangler flowen i spillet. Og det er særlig de to hjemmekampene hvor vi har hatt det svært. Jeg synes at de tre utekampene til nå har vært ok. Men de to hjemmekampene har vi virket preget, og ja, mangler meget i spillet vårt. Situationen i toppen er nu, der er 6 point skab til FC Midtjylland på førstepladsen, og også et hul op til AaB. Hvordan ser du situationen? Vi er ikke helt med der enda, til det er situationen for mig ud af vores hænder. Så per nu så er vi et stykke unna, men jeg tror, at det vigtige for os nu er at få tilbage overskuddet, selvtilliten, få luke bort mig af de tekniske taktiske fejlene vi lavede på banen, og få se om vi kan få laget et momentum hvor vi spiller på et højere niveau ved længere tid. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.